DBC Digital er bibliotekernes digitale fundament. Vi katalogiserer og digitaliserer alt det, du kan tage ned af hylderne på dit bibliotek. Hvor går du egentlig hen, hvis du vil møde viden og idéer, der giver dig nyt syn på verden? I DBC vil vi rigtig gerne hjælpe med at stimulere børns læselyst. Derfor har vi lavet Boogie, som er et læsekompas til børn. Boogie hjælper børnene med at finde nye læseoplevelser ved hjælp af emojis. Og der er noget, der tyder på, at når man bruger Boogie, så læser man også mere. Faktalink rummer unikt indhold til alle unge, der skriver opgaver, og alle andre, der bare vil blive klogere på verden. Faktalink findes ingen andre steder end på dit bibliotek. Filmstriben har alt fra fremragende spillefilm til spændende børne- og tegnefilm. Og nu har vi i et samarbejde med Filminstituttet tilføjet 400 nye kort- og dokumentarfilm til Filmstriben.